Hvad så, drenge? Er I klar til EM? Ja, vi napper den. Nej. Fuck, nej, man. Hvad fanden er vi så ikke bedste til? I vores camp vil vi gerne være de bedste til at affaldssortere, men vi kan også så meget mere. Vi vil nemlig skabe fællesskab omkring affaldssortering, og siden vi er håndboldspillere, så kan det jo ikke undgås, at der går lidt sport i den. Har du panden under armen og en skulder med landsholdsniveau, så kom forbi vores camp og test den af og få chancen for at vinde den. Det kan godt være, at vi kan redde verden, hvis vi gør vores, for vores camp holder budet rent. Vores camp vil bringe hyggen og fællesskaber for omklædningsrummet direkte til Roskilde. Skål. Det så jeg da godt. Jeg vil ikke Så vi håber, I vil give os en camp på Common Ground på Roskilde i 2024. Det vil vi, og miljøet i hvert fald sætte pris på. Vi ses.